Er du eller din virksomhed blevet kontaktet af skat, så er det vigtigt, at du lytter med her. Hvis skat opstarter en sag om skat, moms eller afgifter, skal du nemlig kontakte os hurtigst muligt. Så vil vi vurdere sagen og mulighederne for at opnå et godt resultat. Vi vil også vurdere omkostningerne ved at føre din sag, og hvilke konsekvenser det har, hvis sagen ikke føres videre. Og her tænker jeg særligt på risikoen for, at der kan komme en straffesag, hvor du kan blive pålagt og betale en bøde. Det er altafgørende for sagens resultat, at der fra starten bliver lagt den helt rigtige strategi. Du skal derfor kontakte os hurtigst muligt, hvis skat har kontaktet dig, eller hvis du som rådgiver har en kunde, som får en henvendelse fra skat.